Hej. Jeg er Thomas og jeg er billetansvarlig her hos Aalborg Pirates. Jeg håber du er kommet rigtig godt i gang med at bruge vores app og dit sæsonkort inde i appen. Rigtig mange af jer har ringet og mailet til mig og spurgt, kan jeg låne mit sæsonkort ud, hvis jeg nu ikke kan komme til en kamp? Og hvis jeg skal låne det ud, skal jeg så aflevere min telefon til den der skal låne sæsonkortet? Ja, du kan sagtens låne dit sæsonkort ud, og nej, du behøver sikkert aflevere telefonen til den, der skal låne dit sæsonkort. Hvordan du låner dit sæsonkort ud, det er rigtig nemt. Jeg har lavet en lille guide til, hvordan du gør det, og den kan du se lige her. Det første, du skal gøre, er at gå ind på Aalborg Pirates hjemmeside, 3 gange aalborgpirates.dk. Når du er herinde, så skal du klikke herop på billetter. Herinde, der skal du logge ind, og der bruger du de samme informationer, som du er logget ind i appen med. Her kan vi lege til, at det er Kaptajn Ding Dong, der skal låne et af sine to sæsonkort ud, fordi Kaptajn Ding Dongs fætter Georgie, han kan ikke komme med til kampen på lørdag. Så Kaptajn Dingdong han logger ind med sin mailadresse, og så logger han ind med sit kodeord, og det er altså det samme kodeord, som man skal bruge i appen, og når man så er logget ind, så kommer der sådan et punkt heroppe, du ikke havde før. Det hedder Mine Billetter. Og herinde, der kan du se en liste over alle de kampe, der er billetter til. Altså kampe, som du kan konvertere dit sæsonkort til billetter for. Og der kan man se, at du har to sæsonkort, står der her. Der er et til Kaptajn Ding Dong, og et til hans fætter Georgie. Når man så kan se sine sæsonkort hernede, så skal man tage stilling til, hvad for net af de her to sæsonkort er det, jeg vil lave om til en billet. Og det er ret simpelt, når man har fundet ud af det ene sæsonkort, så klikker man blot på knappen her, lav om til billet. Det der sker er, at så bliver sæsonkortet spærret til den her ene kamp, og kun den her ene kamp, så du kan altså sagtens komme ind igen til den næste kamp. Når du klikker på billetten, lav om til billet, så skal du lige bekræfte og være opmærksom på, at du kan altså ikke lave det om igen, når den først er lavet til en billet, så er det billetten. Jeg klikker OK, og vupti, så kan jeg se hernede i min sæsonkort, at det ene sæsonkort er lavet om til en billet, og det andet sæsonkort er stadigvæk et almindeligt sæsonkort til den her kamp, og jeg kan altså bruge det sæsonkort i min app til at komme ind i halen med. Det andet sæsonkort, det er spærret på min telefon, til gengæld så kan jeg nu downloade en helt almindelig billet, og den kan jeg sende ud som mail, og jeg kan også printe den ud, hvis jeg har lyst til det. Og jeg kan faktisk også en rigtig smart ting direkte inden fra systemet, det er at jeg kan sende sæsonkortet som en mail. Førhen så skulle man jo mødes med personen, der skulle låne en sæsonkort inden kampen, så han kunne få det. Og efter kampen, så var det også en rigtig god idé at få kortet tilbage igen. Altså, man skulle mødes to gange fysisk. Det kan selvfølgelig være rigtig hyggeligt. Nu kan du, hvis du har lyst, stadig gøre det. Men du kan altså også bare sende en billet lånt fra dit sæsonkort til den person, der skal overtage din plads til denne kamp. Vi håber, at det her har gjort det lidt lettere og besvaret en masse spørgsmål på, hvordan man kan låne sit sæsonkort ud til en eller anden kamp, man ikke måtte komme til. Det er jo bedre, at sæderne er fyldt, så vi kan have rigtig god stemning i Bentax Isarena.